Jo, allesammen, der har man her, og i dag så er det den 14. december, og i dag så vil jeg gerne lave noget hurtigt videoblog, fordi at jeg er i gang med at skrive min disposition for fjerde forsøg for algoritmikker og datastruktur. Og der står, at man ikke skal sige, eller man ikke skal skrive, at man har manglende studieegnethed, hvis nu man ikke kan bestå den næste eksamen. Men det synes jeg også er synd, fordi at hvis man ikke kommer til at bestå den tredje forsøg, så er der minimal sandsynlighed for, at man netop kommer videre til til næste semester, og så kan man lige også sige farvel og tobak til dem. Men for mig, der er det, jeg ikke er skoletræt. Jeg er ikke træt overhovedet i generelt, og jeg vil gerne lære hele tiden, og jeg vil gerne lære mere omkring computer, fordi det er det, jeg interesserer mig for. Et problem, jeg har haft siden folkeskolen, det var, at jeg ikke tænkte det så langt før. Jeg tænkte hele tiden på at være smart og sej, og jeg tænkte hele tiden på at gøre mig selv cool og sådan noget der, og være med i klikken og sådan gruppen der og sådan noget. Og det var en fejltagelse, fordi at det jeg gerne vil lære allermest, det er faktisk at lære forskellige ting. Altså jeg kom i tanke om, at jeg gerne vil lære at programmere og computer og sådan noget, siden jeg var 5. klasse og sådan noget. Det var helt sindssygt. Og jeg havde bare lyst til at lære det, men jeg havde ikke nogen guideline, jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Og internettet var sådan rimelig nyt på det tidspunkt, så jeg kunne heller ikke komme på nettet, eller jeg havde internet, men jeg var barn, jeg kunne slet ikke tænke så langt der. Men det var også et problem, jeg havde der, og det er derfor, jeg synes, at hvis I har en passion for noget, så burde I gå efter det og så lære omkring det. Og og igen, altså det kommer nogle tidspunkter, hvor vi siger, det her det er ikke sjovt mere, det vil være kedeligt. Men sådan har jeg også haft, og sådan har jeg også haft det et par gange, men det er ikke ens betydende med, at jeg keder mig fuldstændig med det her emne her. Det kan godt være, at der kommer nogle gange, hvor at algoritmik og datastruktur, det kommer til at være alt for meget, men jeg synes stadigvæk, det er sjovt at lære det, og jeg synes stadigvæk, det er spændende at forstå, hvordan det fungerer. Og jeg giver ikke op på den måde der, altså det var tåbeligt at give op på den måde, og jeg håber virkelig, at jeg kan bestå det. Hvis jeg ikke gør det, jamen, så screw it, altså så tager jeg en anden uddannelse, som er lignende det. Programmeringsuddannelse, det kan også godt være en erhvervsuddannelse, så det er også ligegyldigt. Bare det er en uddannelse. Og jeg har ikke skoletræt overhovedet, og det synes jeg, at det er vigtigt at understrege. Men i hvert fald, ja, nu ser vi, hvordan det kommer til at foregå, og så kommer der en opdatering senere hen, omkring hvad der sker. Okay, næste ting, det er, at vi er i gang med at læse vores rapport igennem, så vi kan rette den igennem, og her i næste uge, fordi det er også næste uge, vi skal aflevere dem. Så det kommer også til at blive fedt at se, hvordan det kommer til at foregå. Så ja, jeg håber i hvert fald, at jeg kommer til at bestå algoritme og datastruktur. Og jeg synes i hvert fald, jeg har tilegnet mig viden nok til at kunne i hvert fald at lave multiple choice opgaverne. Jeg kan i hvert fald til dels lave opgaverne rigtigt, og man skal jo have over halvdelen rigtigt, før man kan bestå. Der er cirka 100, tror jeg. Eller der er måske, ja, jeg tror, der er 100 point faktisk. Men i hvert fald, så ja, det kommer til at blive hårdt, men jeg har tænderne sammen, og jeg er i gang med at lære, og jeg er i gang med at gå igennem de forskellige opgaver, som der er i de tidlige eksamener, og prøve at se, hvad for en mønster, jeg skal bruge for at kunne ligesom at lave den opgave der. Algoritmik handler mest omkring at bruge den her værktøjskasse, og så se på, hvad for nogle værktøjer, man skal bruge i det givne situation. Og det kan jeg også til dels, faktisk. Jeg kan godt se, hvad for en algoritme, man skal bruge, men jeg kan ikke skrive dem rigtigt ned, og det er der, problemet kommer hen. Så ja, så forhåbentlig kan jeg få nok point til at bestå. Og hvis jeg ikke gør det, så fint nok, så accepterer jeg det. Men jeg vil ikke acceptere, at jeg vil stoppe med at lære, og blive smidt ud af universitetet. Det kan godt være, at jeg bliver smidt ud af universitetet, men jeg vil stadig gerne lære de forskellige fag. Så kan det bare være, at jeg tager bare derover alligevel, og så lærer omkring det. Det er jo ikke sådan set ulovligt, tror jeg. At bare komme ind og så se på, hvordan de forskellige fag, de er. Så ja. Ikke sige det til nogen, at jeg vil gøre det. Men i hvert fald, jeg vil sige tak, fordi I har set med indtil videre, og jeg håber, I vil se med ind på mine andre videoer. Og husk nu, hvis I gerne vil se noget musik eller noget andet, gratis musik, I gerne vil høre på, så kig ind på min hjemmeside, som hedder internet-guiden.dk, og forhåbentlig så får I også en mega fed jul. Så vi ses den næste gang.